sammen, og velkommen til denne video. I dag har vi gutterne med! Det er sådan, det er lidt sørgeligt, men vi hentede vand. Det er så ikke. Nå, okay, men velkommen til denne video. I dag skal vi smage på slik. Jeg er fra Mallorca. Hæ? Det er, ja, så det. Det er jo sådan lige der. Men tryk på den røde knap, hvilket er subscribe eller abonner. Lige ned under. Ja. Og husk at trykke på klokkerne. Okay, det var det nu. For at se min seneste video. Eller næste video. Ja. Men ja, lad os komme i gang. Okay, nu prøver vi lige et hurtigt eksperiment. Skal du putte pindflos i vand? Vi prøver at tage en lille smule først. Wow, det sidder mig så. Det er bare, det bliver bare så sød. Jeg ved ikke lige, hvad det smager af. Bare vand. Men for et dårligt vand. Bare nej. Nej og bare nej, siger jeg bare. Ja, næste klip. Med noget slik. Jeg ved ikke, hvad det bliver for noget, men lad os prøve at smage noget. Næste ting, det er noget sour gel. Ui, det står så lige om et vær, men det står sour gel. Der. Jeg så ikke smæk det her. Det er ligesom det der noget. Okay, når de siger sour gel, så mener de faktisk, det er surt. Men ellers smager det meget godt. Bare sådan, det er det ting med Mallorca. Og de har altså, hvad er det, ret klamrende ting, sådan nogle steder. Det er i Spanien, ja. I sådan nogle kiosker. Men ja. Det var fint nok. Jamen, det er bare det. Næste klip. Okay. Nu har vi. Der står snot. Jeg kan ikke lige se. Der står også, står der squeeze. Candy. Snot squeeze candy med æblesmag. Okay, men der er den. Der er en saks. Der er noget plastik på. Okay, det her, det. Okay, det er sådan. Jeg kan fornemme det, at det bliver klamt. Jeg tror bare, det er helt grønt. Nej! Det er hvidt. Hvad? På det. Jeg troede, det var sådan noget grønt. Satan. Bare sådan noget hvidt noget. Og wow, det er slimy.
Ikke ut, ja. Bare nei. Hvis jeg undrer over, hvad der er der sådan... Det der. Det er altså bare det her indpakning, der er ret ondt. Det er sådan sticky. Nå. Ja, vi ved det næste klip. Okay. Nu skal vi smage på sushi. Ja. Har du vist det, mand? Hvor flot den er. Den er sådan... Der er noget spisepinde. Jeg har faktisk aldrig smagt sushi. Men nu skal vi ligesom smage det. Ja, det er bare slik, Susan. Ej, ja, godt. Ja, jeg tror ligesom, de har forstået mig også. Sorry. Det gør du bare. Spisepinde. Jeg ved så ikke lige helt, hvad man bruger dem. Nej, det gør jeg heller ikke. Mere lige sådan et eller andet. Sådan der. Må jeg lige prøve at se? Jeg skal jo. Mm-hmm. Der er sådan noget tape på mig. Ja. Det bliver spændende. Jeg tror, det er endnu. Skal vi ikke smage på en af hver? Må jeg prøve at dufte til det? Det dufter ikke dårligt. Det dufter sådan lidt sødt og lidt surt. Nu kommer vi til at tænde på kogeplanen. Okay. Prøv lige at se. Lækker sushi. Sushi negle. Det er godt nok. Ja. Vil du smage det først? Ja. Skal du bruge det? Jeg har faktisk heller aldrig prøvet. At det er sådan et eller andet sådan her. Haps. Er det sådan? Men ja. Okay. Det er haps, ja. Nå. Ja. Er det her sådan noget hårdt noget, der er ovenpå? Ja. Okay, den er... Så tror jeg på, at den er gule. Og gule? Den ser sådan der. Jeg har aldrig set sushi, der ser sådan ud. Men... Nå, kan man bare bide? Jeg tror bare, du skal tage en bid. Den smager godt. Det der krymmel, der er en lille smule sur. Mhm. Skal jeg smage? Så er det din tur. Ja, du holdt. Sådan. Sådan. Ja. Det er lidt svært. Okay, jeg tror bare, jeg tager den her med. Eller, jeg gør sådan her. Åh ja. Så kan være, den falder ud af hånden. Okay, den går ind. Jeg tager bare med. Jeg tager den grønne. Ja, den er så rød grønne. Den lød helt vildt af hår. Men prøv at se din mund. Det er farver på dine læber, det der. Ej, hvor sjovt. Du er helt grøn og rød. Ej. Det er jeg ikke engang. Hvad sagde jeg? Ikke dårligt. Nej, hvad? Det smager bare ikke virkelig. Sådan lidt sød. Først med en grøn. Den er helt hård. Jeg smasker bare, fordi så kan jeg høre, hvordan det crusher. Det springer helt ind i munden, det der øverste. Ja, den. Jeg er ikke helt farvet. Nå, okay. Nu skal jeg prøve den her klippert her. Den er jeg altså spændt på. Den er så stor. Det er de her. Pas på. Okay. Den er jeg altså ikke sikker på, at jeg kan. Sådan der. Okay. Så går vi i gang. Ej, den er så fast. Nå. Okay. Det er lidt sværere, det her. Okay, det er en spadser måde at gå på. Smager den godt? Ja, jeg kan bare ikke lige få det her. Det der ovenpå, det smager rigtig godt. Det er sådan noget... den er meget, meget sej.
Oh my god, der røg fortanden. Nej. Hvad siger du til den? Den er sådan lidt sød, ikke? Men det der ovenpå, det smager rigtig godt. Smager, det er meget hårdt. Mhm. Mhm. De her, de ser altså sjove. Ja. Det er en sushi-rulle. Dem. Det plejer at være tang, der er ovenpå. Nu kender jeg sikkert dem, at jeg har prøvet det. Okay, Emil spytter ud bagved. Nu prøver jeg lige så noget sushi. En sushi-rulle. Vil du ikke have det? Vil du ikke bare tage en bid på det hele? Åh, den er sur. Oh. Er det sure end de normale der? Mm-hmm. Det tror jeg ikke. Nu prøver jeg lige. Ikke sure. Sukker chok. Skal du smage noget af det der? Jeg så altså bare en hel bid. Ja. Det var altså lidt af, men... Hvad siger du til det? Er det godt? Det der, der er ovenpå, det er sådan... Agtige... Jeg ved ikke, stokken og glasur eller noget. Mhm, ja. Og så er der sådan en skum... En skumfidus indeni. Men den er mega lækker, den der sure ting. Den kan jeg godt lide. Okay. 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 Ja, okay. Slut for sushi. Ja, næste ting.